længere frem. I står snart 2 mand. Kom nu ind og fat i den. Kom nu, drenge. Spiller rigtig godt, Buster, i dag. Godt, Karl. Bliv ved, Karl. Kom, bliv ved, Karl. Kom, Karl. Sådan. Kom, Karl. Kom, bliv ved. Kom. Kom så, Frederik. Det er dig, William og Karl. Kom nu. Så ud af med den, Karl. Ud af. Godt, Karl. Op igen. Kom ned. Kom, Frederik. Kom nu, Frederik. Kom med hjem, David. Frederik, hurtigt. Med hjem. Sådan. Flot, William. Kom, David. Ud af. Kom nu, Frederik. Ud til Lasse. Bliv herovre, Karl. Bliv herovre, så du kan få den. Kom, Frederik. Lasse, modsat. Modsat. Kom, Johan. Vi skal bare skrue 6 mål, så kommer vi på en anden plads. Kom nu, drenge. Kom nu med tilbage. Kom, Karl. 6 mål. Det er godt, William. Kom videre, kom. Kom nu, Frederik Hagen. Kom nu. Sådan, William. Det er flot. Kom så, Johan. Afsted, bare kør. Hvor er det godt! Det er godt, Johan. Han skal derovre i den side. Jeg vil også se. Det er også, at han får de der lange, han kan løbe. Hvor lang tid kan sådan en film? Jeg ved det ikke. Det er Mikkels. Jeg tror, de kan filme en hel kamp. En hel kamp? Det er jo sådan en time. Det var flot, Johan, det der. Ja, det kan den, men det kan den måske godt. Kom videre, drenge. Kom. Ja, så kunne man lige pludselig ikke se Jeg huske at dreje den. Ja, det er og han er helt over i hjørnet. Meget tilfældigt. Det kan også vente. Så. Kom igen, Karl. Han er helt fri hernede. Der. Sådan, nu er han der. Nu er han der. Så David er der også, Karl. David er der også. Langt til. Det der, Karl. Super godt. Jeg glemmer, da jeg regner hele tiden. Jeg står og ser kamp her samtidig. Må du lige skubbe til mig? Skal jeg så ikke holde den? Jo, det må du gerne. Du skal bare holde ud i kanten. Ja. Kom nu, filmer op i Lasse. et af Kom nu, hjørnerne. Lasse. Kom, Karl, med tilbage. Kom. Karl, kom nu. Kom, William. Dem har du. Kom. Glidende. Sådan. Det er stærkt, det der. Godt, William. Flot. Det er godt. Kom nu, kør op, Johan. Johan, fremad. Kom nu, Johan, fremad. Er det virkelig computer, Lasse? Ser det ud af? Ser vi lige ham, der skruer. Hvad siger du, Buster? Er du klar? Eller er du kameramand? Jeg holder. Ja. Du skal spille igen. Er du klar? Ja, jeg er klar. Karl? Hvad er? Venstre midt. Fordi du så træt ud lige før. Det så ud som om, der var så langt nede den anden ende. Ved du hvad? Du har bare lavet nogle sindssygt gode afleveringer herude på venstre siden. Når du kører op her, og så spiller ned til Johan der, det er super godt. Ja, men jeg vil altså også score en mål. Ja, men det er ikke så vigtigt, hvem af os, der scorer. Hvad er det der, far? Det er blevet sat til at optage. Jeg tror desværre, den stod på kamera først. Det opdagede jeg først senere hen. Nå. Jeg tror, den optager nu. Det gør den. Kom Johan, bliv op. Hvad siger du? 3-0 til Lund. Det var jo en blunder der. Sådan er det. Der er ikke plads til en blunder i sådan nogle skaner her. Ej, godt taget, Frederik. Jeg vil. Kom med op, Lasse. Kom, Lasse. Kør, Lasse. Kom, Lasse. Kør. Lasse, kør videre. Kør videre, ja, Lasse. Sådan, det er så stærkt, Johan. Vi kommer på Kom så, David. det gør vi nok. Lige, mand. Nej! Kom igen, David. Jeg vil bare Kom, Frederik Hagen. William Buster, dæk op igen. Godt, Buster. Ja, det er godt. Det er godt, Johan. Sådan. Det er godt, du skyder med venstre her, Johan. Jeg bliver lidt ivrig nogle gange, så kan jeg ikke styre mig. Kan jeg komme ind? Jo, du kan godt gå ind og sige tak for kampen. Ja.